Palpationsundersøgelsen. Palpationsundersøgelsen er en systematisk undersøgelse og diagnostisering af vævsforhold. I enhver palpationsundersøgelse indgår en indledende og grundig inspektion af lokale forhold. For overblikets skyld anføres de enkelte punkter i palpationsundersøgelsen i dette dias. Der er en lokal inspektion, som består af spontan stilling og lejring. Det er form og kontur. Det er overfladen i øret og respirationen, det vil sige åndedrættet. Der er også den manuelle undersøgelse, som består af en undersøgelse af den muskulære stivhedsgrad, undersøgelse af hud, underhud, knoglevæv, muskelsenevæv, med og uden, skal vi sige, fedtstof, og det er undersøgelse af større sener, seneskeder og slimsække samt led og lednære strukturer, og til sidst også karnerver. Under palpationsundersøgelsen er det af overordentlig stor betydning, at man hele tiden sammenligner de to sider for at få et nuanceret billede af eventuelle vævsforandringer. Lokal inspektion. For at kunne foretage en lokal inspektion er det nødvendigt, at man har kendskab til overfladeanatomien. Den lokale inspektion bør foregå uden lejring med puder, pøller osv., hvis det er muligt af hensyn til patienten. Hvis man ikke overholder dette princip, kan man komme til at overse vigtige informationer, som man ikke kan få på anden måde, i det patienten ubevidst kan have tillagt sig bestemte undvigemanøvrer. Man bør desuden overholde ikke at berøre patienten mere end allerhøjst nødvendigt, da berøring kan ændre de spontane forhold. Spontanstilling og lejring. Man iagttager den stilling, som patienten indtager, når man beder vedkommende lægger sig på maven eller på ryggen. Nogle patienter vil i rygliggende stilling spontant lægge sig med armene foldet over kroppens forside, eller krydse benene, eller eventuelt begge dele. Det kan umiddelbart tolkes som en måde at beskytte sig på. Det vil ofte føles uvant og utrygt at skulle lægge sig upåklædt ned, især hvis patienten ikke har prøvet at komme til en massør før, og er usikker på, hvad der skal ske. Man må så forsøge at berolige vedkommende verbalt eller på en anden måde. I fremliggende stilling vil mange tage armene op over hovedet, formodentlig også som en slags forsøg på at beskytte sig. En del patienter kan ikke eller bryder sig ikke om at ligge på maven. Måske gør det ondt i lænden eller i nakken. I sådan tilfælde må man alligevel forsøge med en aflastende lejring eller vælge en helt anden udgangsstilling. Man kan få andre vigtige informationer ved at iagttage patientens spontane stilling. Vanestillinger, der måske skal analyseres, diskuteres og ændres. Smertelokalisation og intensitet, f.eks. ved patienter med voldsomme skuldersmerter, som regel holder armen fikseret og beskyttet med den anden hånd. Kontrakturer, patienter med hofteartrose, vil som regel forsøge at holde hoften lidt flekteret for at undgå smertefuld ekstension osv. Form og kontur. Inspektion af formen indebærer, at man ser efter deformiteter, dvs. Fejlstillinger, primært i led og knogler, og at man hele tiden sammenligner den aktuelle side med den anden side af kroppen, hvor det er muligt. Man har naturligvis allerede i inspektionen af den stående stilling, som går forud for den lokale inspektion, bemærket eventuelle fejlstillinger. Derover kigger vi på, er der ødemer? Er der kommet ny knogledannelse i ledlinjen? Er der platfod? Hulfod? Er benene lige lange? Er der eventuelt hallux vagus? Og andre af den slags ting. Overfladen inspekteres for andre forhold end de tidligere beskrevne. Det drejer sig især om forhold, der er med huden at gøre. Forandringer i huden skyldes som regel nedsat vævsgennemstrømning eller vævsgennemblødning på grund af karlidelse, men kan også skyldes hudlidelser af forskellig art, samt diverse andre lidelser, hvor hudsymptomer indgår i det samlede symptomkompleks. Man kigger på hudens tykkelse og overflade, på hudens farve og dens behåring. Man kigger også på negle og de sår, der er eventuelt. Man kigger på åreknuder og ar.
Respirationen er måske den enkeltfaktor i undersøgelsen, der fortæller mest om et menneskes generelle tilstand. Ændringer i respirationen fortæller om fysiske og følelsesmæssige påvirkninger, der sker lige nu og her. Men den habituelle respirationsmåde fortæller også om ressourcer i det hele taget. Ressourcer skal her forstås overordnet som en helhedsvurdering af menneskets ressourcer og belastninger af fysiske, psykiske, kulturelle, åndelige, sociale, økonomiske art osv. Ressourcer er livssituation i bred forstand. Den manuelle undersøgelse. Selve palpationsundersøgelsen udføres altid, hvis det er muligt, dobbeltsidigt for at muliggøre sammenligning mellem de to siders vævskvaliteter. Sammenligningen bør foregå så samtidigt som muligt, da det er svært at huske ganske små, men sommetider vigtige variationer mellem de to sider. Det kan være nødvendigt at anvende den mest følsomme hånd på begge sider af patienten, hvis man har problemer med at mærke nuanceforskelle. Den manuelle undersøgelse vil indeholde undersøgelse af muskulær stivhed, af huden og underhuden, af knoglevæv, muskelsenevæv uden fedtstof, undersøgelse af større sener, seneskeder og slimsække, led og lednære strukturer, karnerver samt muskulatur med fedtstof. Overordnet, eller det ovenstående jeg lige har nævnt her, vil blive gennemgået i det næste dias.